Mark, du har jo haft stor fokus på, at hvis du klarer første runde, så skal du møde Craig Brown i anden runde, som stod der til VM på hjemmebane sidste år. Hvordan sørger du for, at du har fokus på den første kamp? Jamen altså, det er egentlig meget godt, du spørger mig, fordi det er rimelig svært, fordi jeg vil virkelig, virkelig gerne slå Craig Brown og tage hans EM, som han tog mit VM. Og så samtidig skal jeg så, som du siger, holde fokus på ham og hviderusseren, jeg skal møde. Og det gør jeg ved at tænke på, at i stedet for at tænke metal, metal, metal hele tiden, så tænker jeg et skridt ad gangen, og så tænker jeg første kamp, og prøver at lægge fokus på den. Og når jeg så laver mental træning om, hvad for nogle teknikker og ting, og mit system, hvordan jeg kører det, så sidder jeg og forestiller mig ham, og ikke Greg Brown for eksempel, når jeg sidder og kører min mental træning. Hvor meget kender du til ham, din modstander, den fra Hvide Rusland? Ingenting overhovedet, faktisk. Og jeg har endda prøvet at google ham også, så der er ingenting. Så jeg ved absolut ingenting, men det er også bedømt lige meget. Hvordan har du det ellers i kroppen her, før det går løs? Jamen altså, jeg har gået og været løs og haft lyst til at sparke, og det kribler. Så jeg prøver bevidst at holde det nede, ikke at gå og sparke hele tiden, fordi når jeg så kommer på banen, så kommer det sådan lidt mere eksplosivt. Det plejer det at gøre, synes jeg. Og når du nu slår ham hviderusseren i første runde, hvordan vil du så håndtere Craig Brown? Jamen det første, jeg vil gøre, det er, at jeg har min iPad med, hvor jeg har kamp med ham fra VM. Og så sidder jeg og ser igennem, det har jeg selvfølgelig gjort før, men igen, og finde ud af, hvad det er, han bruger teknikken, og det er for det meste forreste venstre ben, han slog mig med til VM i København.